I denne opgave skal vi forklare, hvordan vi bruger differentialregning til at løse opgaven i A2 side 119. I denne opgave får vi givet, at en lang kø af biler passerer en bro med farten v. Der er målt i kilometer i timen. Antallet af biler n, der passerer broen på et minut, afhænger af farten v. Dette kan også skrives ved en formel, der hedder således. Opgaven siger dernæst, at vi skal finde ud af, hvor mange biler, der passerer ved 40 km i timen. Dette kan vi gøre ved at sætte v lig med 40, altså n af v lig 40. Der kan vi se, at der passerer 19 biler per minut. Dernæst skal vi gøre det samme med 60 km i timen. Derved sætter vi n v lig med 60. Der kan vi se, at der passerer 16 biler per minut. For at finde hastigheden, hvor der kører flest biler over broen, differentierer vi n af v og sætter n mærke af v lig 0, da vi derved finder et ekstremumspunkt i n af v, og derved får vi 22,4 km i timen. Først tager vi ddx af den originale formel n af v. Der får vi den afledte formel, eller den differentierede formel, og den sætter vi så lig 0 ved at bruge solvefunktionen. Da vi kun er interesseret i intervallet fra 0 til 80, skal vi se bort fra negative x-værdier. Man kan ikke køre i en negativ hastighed.